Jonathan, det er familiens lejerskole, og skal du ud og drikke dig i hegnet, så må du gøre det i familiens ånd og tage din lille søster med. Nej. Du bliver bare så mega fedt. Vi festede med de store. Jeg har fået en besked fra et ukendt nummer. Han er jo hele tiden til at se billeder af os, så han må vel hele tiden være sammen med os. Så du siger altså, at Creeper er en af dem, der er med i sommerhuset? Laura, det er altså ret langt ude. Det er ham, der sidder og siger. Så nu skal du ikke dumme dig, vel? Hun ligner dig, siger Amanda. Skal I absolut være sammen hver eneste fucking dag? Laura, hun er min kæreste. Jonathan, vent, der er så vigtigt, at I ikke kan vente i kvarters tid. Hans søster! Det var så ikke dig, jeg snakkede til. Politiet finder ikke ud af noget. Jonathan finder ikke ud af noget. Og hun var alligevel pisse irriterende. Amanda! Fatter ikke Amanda bare skrevet? Ja, hun er også vildt irriterende. Der er en dame, der siger, at hun har set nogen køre rundt med et lige efter en scooter. Vi røg i fængsel. Vi bliver arresteret. Vi er færdige. Hold nu kæft, Dagmar. Lad os nu gøre det her større end det, jeg er, vel? Er du en rigtig politimand? Selvfølgelig er der det. Hvorfor lugter du så sprut? Det er fordi, det er lørdag.